Hej. Vores gruppe, vi har med informationssøgning, og vores gruppe, vi så gerne forklare, hvordan vi kommer frem til det information, vi gerne vil finde ud af, så hurtigt som muligt, og så effektivt som muligt. Okay, men når vi gerne vil komme frem til noget forskellig information, så bruger vi så forskellige søgemaskiner. Og et eksempel det er så Google, men der er også andre eksempler på søgemaskiner, som f.eks. Yahoo. Og som I kan se, er forskellen på Google og Yahoo meget stor. Og Google er jo klart det mest populære, og det er også fordi, at Yahoo de har så mange reklamer på deres, mens Google har sådan mere skjulte reklamer og sådan noget. Men så er der også søgemaskiner, der mere går ind for din private sikkerhed, og for eksempel som DuckDuckGo. Den gør sådan lidt, at man ikke kan gå ind på det, du har søgt på osv., mens Google og Yahoo kan sælge dine oplysninger osv. Og så vil vi gerne snakke om noget, der hedder keywords, som er det, du skal bruge inden for de her søgemaskiner, hvis du gerne vil finde noget. Så for eksempel, hvis du gerne vil finde et sted, der sælger pizza i Hvidovre, så skriver du pizza, og så skriver du Hvidovre. Og så kommer der steder frem, der sælger pizza i Hvidovre. En anden måde, man kan begrænse søgningen på, det er at lave det i gåseøjne. På den måde, så får du kun hjemmesider, som har præcis de ting, som I har skrevet. Så hvis vi Hvidovre Pizza Bar, så er det kun hjemmesider, som hedder noget med Hvidovre Pizza Bar. Ja, og man kan også begrænse søgningen ved at skrive, som sagt Pizza Bar, men man kan også skrive Hvidovre Kebab og Pizza Bar. Og så kan man sætte minus foran, hvis man ikke vil have pizza med, og så får man kun søgninger med kebab. Mange tak, fordi I lyttede med til Christians